Det er utrolig lang tid siden, jeg sidst har lavet en episode af det her. Faktisk så lang tid siden, at vi ikke har lavet det her i det nye hus. Så velkommen til endnu en episode af Draft til Profit. Episode nummer... Jeg ved faktisk ikke, hvad nummer det er. Lad mig lige tjekke. Episode nummer 15. Og eftersom, at det er så lang tid siden, vi sidst har lavet det, så betyder det altså også, at der er en hel masse nye spillere, som vi selvfølgelig både kan prøve i vores draft, men også som vi kan pack i dag. Og grunden til, at jeg er 96% sikker på, at vi nok skal få et stabilt overskud, det er, fordi alt foder koster altså ekstremt meget lige for tiden. Så jeg tror, hvis vi bare får en 84 rated eller højere, så skal vi altså nok nå at gå minimum i plus. Og så folk, der ikke ved, hvad serien handler om, så er det altså bare, at vi går ind og spiller en enkelt draft. Vi bruger coins, vi spiller, vi åbner rewards, og så ser vi altså, hvis vi sælger alt, hvor meget overskud vi kan få. Og som I kan se, så har vi altså lavet 15 draft, og vi har fået et overskud på 188.000 indtil videre. Forhåbentlig kan vi få det tal op på 200.000 på et eller andet tidspunkt, måske allerede i dag. Så husk selvfølgelig også smide et like på videoen, hvis I gerne vil se flere af de her videoer. Subscribe til kanalen, for ikke at gå glip af noget, og lad os komme i gang. Og som I kan se, tallet vi skal prøve at komme op over, det er 1.700.018.135 coins. Det ved jeg ikke, om det var en mærkelig måde at sige det på, men her bruger vi altså 15.000 coins på at være med, og så kan vi forhåbentlig få en mega fed draft. Jeg spiller diamant, den kan jeg rigtig godt lide lige for tiden, så det passer rigtig godt, at vi får den her. Starter ud med at få en team via mention Mo Salah til bænken, hvilket selvfølgelig er super duper. Forhåbentlig kan vi få nogle icons, nogle future stars, nogle non-rare guldspillere. Jeg tænker, at jeg tager King, han er selvfølgelig fra Premier League. Jeg ved ikke, hvorfor jeg går efter Premier League, det er jo ikke der, hvor der er de fede. Okay, måske var det en god idé alligevel. Vi får altså once to watch Cristiano Ronaldo. Ikke fordi, at det er meget bedre end hans guldkort. Det er faktisk præcis det samme. Men alligevel, for at kunne vinde sådan en draft her, så skal man altså have noget godt. Og Emil Smith Rowe, hvis I så den VL, hvor jeg brugte ham, han er altså rigtig, rigtig god. Her der får vi altså Pedri, gutter. Vi bliver nødt til at se, om vi kan få bygget et hold op omkring Pedri, fordi han er fuldstændig vanvittig. Han koster næsten, han koster 1,7 mil. Det er altså noget af en spiller at få lov til at prøve her. Fabian linker vel et eller andet sted til Pedri, så lad os se, om vi kan få noget ud af ham. Ellers så skal vi have nogle backs. Måske en Jordi Alba inform vil også kunne gøre en lille forskel. Gunnar Long her, ja, giver også et lille link til ham. Hvad kan vi få her på højre bakken? Der kan vi få absolut ingenting. Vi får Joachim Mæhle, vi får Traoré, Florenzi. Tror jeg går med Reece James, bare for ja, at holde det her Premier League, hvis der nu skulle komme noget godt. På venstre bakken, der får vi faktisk Jordi Alba. Og der er det jo sådan, at Jordi Alba, han giver simpelthen fuld kemi på den her måde. Jeg tror, hvis vi gør sådan her, så ser det rigtig, rigtig fint ud. Pedri er i hvert fald sikret fuld kemi. Vi behøver heller ikke at tænke på flere La Liga-spillere i forsvaret, men alligevel så tager vi Ruben Veso, fordi han lige var den bedste. Kan vi få noget Premier League? Vi kan få Virgil van Dijk. Okay, det er fint. Han linker lige til Reece James, og så Alisson på kassen. Det får vi ikke. Vi får til gengæld Leno eller Areola. Jeg tror, Areola giver de bedste links i forhold til, at han også er franskmand. Så lad os se, hvad vi kan få på bænken. En lille Alisson her, det havde været godt. Det får vi altså ikke. På bænken, hvad skal vi gå med her? Chilwell, Klaus, Manafa. Jeg tror, jeg går med Amavi faktisk, fordi hvis jeg skulle skifte en mand ind på midtbanen, så tror jeg umiddelbart, at han ville være den bedste af dem. Her får vi heller ikke det store indtil videre. Vi skal helst have en C. Her sker der noget. Pogba og Bruno. Og jeg kan altså rigtig, rigtig godt lide Bruno, men Pogba, ville han kunne linke til et eller andet andet? Det ved jeg ikke rigtig, om han ville. Så jeg tror egentlig bare, vi går med Bruno og sætter ham ind herop. Så er der ligesom styr på kemien der. Så kan vi bytte rundt på de to her, så er der plus 3 igen. Bum. Så mangler vi altså bare lige en defensiv midtbanespiller fra... Nej. Vi får Bellingham også. Hvordan i alverden skal vi nogensinde få Bellingham ind på det hold der? Prøv lige at overveje en future star midtbane, vi har. Det er jo fuldstændig sindssygt. Han giver ikke lige så meget som... Ja, okay, nu prøver vi... Og så får vi Messi, Timo Villa. Nej. Det er en fuldstændig vanvittig draft, det her. Det tror jeg, det er længe siden, jeg har haft så god en draft. Og det er endda uden at få icon, så vi får Fedon Tortes. Nej. Nu stikker det jo helt af. Fordi prøv lige at se, hvad man så kan gøre her. Prøv nu lige at holde øje. Det der, Tortes, fuld kemi, fordi han er spansk fra Barca. Det samme med Pedri. Bruno får ikke helt fuld kemi, det gør Ronaldo dog, og det gør Smith Rowe også. Nej, hvor er det sindssygt. Jeg ved slet ikke, nu går jeg efter lidt rating, ser hvad vi kan få den op på. Chiesa, Correa vil lige kunne gøre noget, umiddelbart ikke. Sidste mand på holdkortet er selvfølgelig Diogo Jota. Når vi har Ronaldo, så skal vi også have den bedste portugiser fra Premier League. Sorry United fans, hvis I bliver sure over det. Og så skal vi altså have en træner og finde ud af, hvordan vi får mest mulig kemi på det hold her. Prøv lige at spørge mig en enkelt gang, om det her er den bedste midtbane, man kan have i spillet.
Bellingham, Smith Rowe, Bruno, Timo Viermenschen og så Pedri. Fætteren Tortes, Ronaldo op foran. Den her draft er fuldstændig sindssygt. Forsvaret, det er altså ikke noget at råbe hurra for, men jeg skal jo bare score mål. Som I kan se, jeg kunne kun komme op på 87 holderen. Det er jeg egentlig ligeglad med. Jeg glæder mig ekstremt meget til at prøve de her spillere. Jeg tænker, at jeg bytter rundt indgame på Bruno og Pedri. Og så på bænken, hvis vi nu skulle mangle et eller andet offensivt, jo, så har vi lige Salah og Messi til at skifte ind. Det her, det er en fuldstændig vanvittig draft. Lad os bare komme ind til kampen og få spillet noget med de her spillere. Første modstander har Hulit Prime og Ronaldinho Prime, Neymar indenfor, men det er altså ingenting i forhold til vores hold. Så lad os se, hvad de kan gøre. Det er jo et fuldstændig vanvittigt hold, altså det kan jeg slet ikke komme over. Det der med Pedri, han har 5-star skills, det synes jeg, det er fuldstændig vanvittigt. Og her der ser vi så problemet. Mine spillere, forsvarsspillere, kan ikke rigtig følge med. Ruben Veso kommer dog ned og får taklet Hulit. Dejligt. Og så får vi altså sendt fætteren Tortes afsted. Jeg ved ikke lige, der måske, nej, tæt på første chance i kampen til fætteren Tortes. Så kommer Pedri, så skal vi altså lave et eller andet. Kommer stille og roligt forbi, to mand, og er lige ved at sparke den ind bagefter. Hold nu op. Så Pedri, nej, det er Bruno, han er sindssygt til finesser, skal jeg lige vise jer det. Prøv lige at se, grøn, bum, den er tæt på at gå ind. Okay, jeg kunne have fået en bedre start, men det er altså også sådan helt overwhelming, hvor gode spillere der er her. Ronaldo, der, bum, langt hjørne. Once to watch, Cristiano Ronaldo, gør det til 1-0. Stor fejl af ham, by the way. Det var ikke, fordi der skulle så meget til fra min side af. Her kommer Dinho Prime. Van Dijk. Okay, længe siden jeg har spillet med Van Dijk, men han ligner altså stadig en, der bare kan blokke sig ud af verden, fordi han er så stor. Tordes. Sparker den ikke ind. Hvad har han i weak foot? Det var et ekstremt dårligt skud, det der. Så er han afsted, Pedri. Kom nu, så er det nu. Over for Joe Gomez. Der burde han altså... Vi ved, han er uselvis. Pedri, spilleren til Smith Rowe, der står 2-0, hvor er det smukt, og det bliver også et rage quit. Hvis jeg mødte det hold her, så ville jeg også rage quit, hvis jeg kom bagud 1-0. Okay, det ville jeg måske ikke, men jeg kan godt forstå ham, fordi at det her hold, den midtbane, er jo fuldstændig absurd. Jeg vil endda sige, man kan godt have for mange gode spillere, fordi jeg kommer slet ikke til at få prøvet sådan en som Bellingham. Han ligger bare nede på den defensive midtbane, og ja, hvad skal jeg så gøre, fordi jeg kan jo ikke nå at bruge dem alle sammen, men det er stadig fuldstændig vanvittigt. Vi går bare direkte ind til anden kamp her, hvor vi også møder et der var fuld special kort, det kan jeg jo egentlig meget godt lide, men om det var bedre end mit, det synes jeg egentlig ikke. Pedri? Jeg ved ikke, om han nogensinde har lavet sådan en skill move der i virkeligheden. Oj, han takler sig, han kommer altså bare igennem, og han ender med at bramme, men alligevel, jeg har ikke engang selv styr på, hvad det er, han laver, og alligevel så ender det med at blive en kæmpe chance. Han får en chance mere, Pedri. Han skal altså ind på kroppen her. Det kommer han ikke. Skal vi komme bagud? Vinicius i sidenettet simpelthen. Ej, der kommer vi til at dumme os. Vi giver ham bolden. Vinicius brænder endnu en gang. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Mit forsvarsspil, det er desværre ikke så koncentreret, men jeg er også rimelig overbevist om, jeg nok skal få scoret de mål, der skal til, i hvert fald den her kamp. Så kommer Jordi Alba sørme med. Finder Pedri. Barcelona Connection, og så står der altså 1-0. Det der var faktisk et rigtig flot mål. Jeg ved ikke, man spiller selvfølgelig diamant, og der er altid de der automatiske, instrukser med, at baksene skal komme med frem. Men den plejer jeg altså at tage af, så jeg er ikke lige helt vant til, at min baks de bare kommer flyvende på den måde der. Så er det Bellingham, første gang vi sætter noget til ham. Og igen, så kommer Jordi Alba altså her. Skal han lave endnu en assist? Det tror jeg nok, han skal. Denne gang til fætteren. Ej, rammer overliggeren. Så er Smith Rowe afsted. Han har Cristiano med. Fætteren kommer også. Jeg ved ikke, om vi kan ramme den her aflevering. Det kan vi. Oj, så står der 2-0. Virkelig, virkelig, virkelig tilfældig aflevering. Men igen, Cristiano 2-0. Er det igen et 2-0 rage quit, eller skal han bare lige ind og lave nogle ændringer? Det ser ud til, at det bare var nogle ændringer, og derfor laver vi også nogle. Vi skifter Timo via Messi ind i stedet for Cristiano, fordi hvorfor ikke? Oj, det er godt spillet. Mo Salah højrebenet. Der ved vi godt, det er ikke hans bedste ben, og så endda på en hel flugt, og det kan godt blive lidt svært at score på. Jeg regner med 3-0, så hedder det et rage quit for ham her, så lad os se, om vi kan få det til at ske lige hurtigt. Pedri! Ej, nej, hvor er det flot lavet, Pedri. Og det bliver altså ikke til et rage quit ved 3-0. Der er selvfølgelig også pause lige om lidt. Han kan lige så godt quit i pausen. Men nej, et mål. Altså, Pedri, hold nu ferie. Ham kan jeg godt lige spille med. Det må jeg bare sige. Salah, som vi også har skiftet ind. Lille ball roll. Og kort hjørne. Bum. Stolpe ind. Mo Salah. Så er det altså tid. Og jeg slutter af med at spille med Salah på defensive midtbane. For at rykke Bellingham længere frem. Det behøver I ikke at forstå. Det I skal forstå, det er, vi vinder 4-0. Vi er nået til runde 3. Lad os komme ind til den. Okay, det her det er tredje hold. Mbappe. Tchouameni, Fofana, faktisk nogle rigtig gode spillere, men han havde også ret mange svage spillere, og det kan man se, fordi han skifter også ud med det samme. Så ser det altså skidt ud nu. Mbappe og Salah afsted. Mbappe her, offside dog. Fint nok. Vi tager det. Men ja, man kan godt mærke, det er nemt at blive slået på kontra med de forsvarsspillere, jeg har. Det er jo ikke de hurtigste spillere i hele verden.
Det er min offensiv til gengæld her. Ferran Torres. Kan vi komme til baglinje ind over til Ronald? Det er faktisk rigtig, rigtig flot forsvarsspil. Og jeg vil jo gerne spille en kort her, og så prøve at lave finessen, men det er altså Veso, der står her hver gang, og det kan jeg godt blive sådan lidt irriteret over. I stedet må vi finde på andre ting. Cristiano med en kæmpe chance, kampens største. Så er det Ferran, og der var den. Ferran Torres, og jeg tror, det er hans første mål. Faktisk en af dem, jeg har været sådan mest skuffet over. Jeg synes, han har haft nogle afslutninger, hvor jeg tænker, skal han ikke kunne sparke dem derind? Men det gør han nu, i en kamp, hvor der står 0-0, så det er jo endnu vigtigere mål, end dem, han kunne have scoret tidligere. Så Torres igen, og der står 2-0 Smith Rowe med oplægget. Men det er altså, jeg ved ikke, hvor meget I så med, men det var altså Van Dijk, der løber helt op på midtbanen og bare i ro på bolden. Fuldstændig vanvittigt, han gør det her igen. Altså, han er også sindssyg, på trods af, at han stadig er et guldkort. Men skal det også blive 3-0 her? Ferran Torres chipper den ind til 3-0. Og det er sådan, man svarer på kritik. Jeg har været lidt utilfreds med Ferran. Laver han altså lige hat-trick i den her kamp og skaber endnu et rage quit. Lad os komme til finalen, og så forhåbentlig få noget packlock bagefter. Så er det finale tid mod det hold her. Det er altså også et rigtig godt hold. Lad os håbe, at vi er bedre FIFA-spillere end ham. Så har vi en chance, men det ligner også et rigtig godt hold det her. Vores forsvar er en lille smule sværere end hans, men vi har Van Dijk, gutter. Og ham må jeg bare sige, ham er jeg overrasket over, på trods af, han stadig er et guldkort, men jeg er positivt overrasket. Her er Ferran dog, og så står der 1-0. Ferran Torres. Var det overhovedet ikke? Det var åbenbart Bruno. Så. Men det kan ske for selv den bedste, at man ikke lige kan kende forskel på spillerne. Så er han afsted. Smith Rowe. Kan han... måske Bruno? Skal han virkelig score nummer 2? Og straffe? Nej. Der tror jeg altså, min modstander han bliver en lille smule blop. Det lignede på ingen måde at straffe, men vi tager det. Og det er Bruno. Det er blevet begået mod ham selv. Og vi scorer 2-0. Bruno Fernandes dobbeltmålscorer. Ja, så er det så også kun fair, at han lige får en lille base bagefter på en billig bekostning. Han brænder, han rammer stolpen. Hold nu op. Det, nu begynder det altså lige en ren held, at vi slet ikke har indkasseret i den her draft, by the way. Så kan den vist ikke gå for mig længere, eller hvad? Der er stadig en god målmand dernede. Guld Areola, hvis I skulle være i tvivl. Mbappe, så gik den ikke længere. Det er også fortjent, at han kommer tilbage. Det er ikke fordi, han opfinder den dybe tallerken, men nu har han alligevel brændt nogle ret store chancer, som jeg synes godt gør, at han kan fortjene det mål der. Jeg tror, jeg bliver nødt til at spille lidt anderledes nu for at kunne vinde den her kamp, fordi nu har han fundet ud af, at han skal bare stå dybt og så spille kontra, og det gider jeg ikke rigtigt. Jeg gider ikke at give ham sejren. Men at score mål, det har selvfølgelig også sin effekt, så derfor gør Ronaldo det til 3-1. Hvor er det smukt. Perfekt. Aflevering, jeg tror det var far Smith Rowe, og så et lille chip fra Cristiano, så står der 3-1. Så Pedri er afsted, Pedri! Der er lidt en svans, og det bøder jeg altså også for, fordi vi ender med ikke at få et ellers mega easy mål. Rigtig flot spillet generelt. Jordi Alba i offensiven endnu en gang. Finder hvad? Reece James? Simpelthen, måske, det var Reece James, altså de to backs. Der er simpelthen lige Reece James, han tænkte, jeg har ikke lavet nok i den draft her, så jeg skal lige slutte af med et mål. Hvilket fantastisk mål, Reece James med weak foot hele mål i den 4-1. Nu gik den vist heller ikke længere. Det var utrolig klumpspil efter et hjørne, og så står der 4-2. Men det burde stadig ikke være noget problem. Smuk lad. En ekstra aflevering. Ronaldo, han vinder den der, så er det Torres, og så kort hjørne, og bum, så står der 5-2. Rigtig, rigtig smukt. Jeg tænker, det er tid til, at ham og jeg er færdig. 5-2 bliver det i finalen. Vi gik næsten hele vejen uden at indkassere et mål. I hvert fald indtil finalen. Så vi vinder, og det er rigtig lækkert. Nu er det selvfølgelig anden del af videoen, hvor vi skal se, om vi kan skaffe et stabilt overskud. Så lad os nu håbe på, at vi kan få en 50k-pakke. Det vil være sindssygt lækkert. Og det får vi faktisk 50k og en 5k. Det vil sige, 50k-pakken, der skal vi altså bare have. Jeg kunne godt tænke mig en 84 plus, så tror jeg, vi er sikret overskud. Men først og fremmest den her 5K-pakke, hvor vi selvfølgelig også bare skal have solgt alt. Et par non-rares, et par engangskort og alt sådan noget der. Pakken den ser sådan her ud. Og så er det altså tid til 50K-pakken. Please, en 84 plus. Hvis vi ikke får det, så tror jeg faktisk ikke, vi får overskud. Men lad os nu bare håbe på det bedste. Håbe på, at vi er det mindste ser et board, måske en eller anden walkout. Det kunne være lækkert. Vi får et board, så skal det være 84. Det er Zlatan. Er han ikke 84? Jo, det er han. Er det nok, altså vi får ikke et kæmpe overskud, lad os sige det som, medmindre der er 2,84, men vi får da et lille overskud. Vi ser også Gosens, vi ser Mason Mount helt generelt, ikke det bedste udbytte i forhold til, hvor sjovt det egentlig var at spille den draft her. Okay gutter, som I kan se, så har jeg det hele altså solgt her. Jeg havde lige tre spillere liggende, som jeg ikke havde fået fjernet fra før, men som I kan se op på cointotalen, så har de ikke nogen indvirkning. Men Ibra gik for 5,4. Mount gik faktisk for 1900. Men det, der reddede vores overskud, det var rent faktisk den her position change.
som gav 5K. Vi mangler kun at få solgt nogle kontrakter og en enkelt hollandsfokus. Men som I kan se, så er vi altså på 1,725, hvilket betyder et lille overskud, men lad os lige se, hvor meget helt præcist. Og tallene ser altså sådan her ud. Vi går ud med et overskud på 7.500 i dag, hvilket selvfølgelig er lækkert, så vi er oppe på 1,95 i det hele. Hvilket altså betyder forhåbentlig, at i næste episode, at vi runder de 200K. Men det var rigtig dejligt at spille noget draft i dag. Jeg håber også, I synes, det var sjovt. Vi fik i hvert fald, det var måske ikke den bedste pack-opening, men vi fik eddermame prøvet nogle sindssyge spillere. Så husk selvfølgelig at smide et like på videoen, hvis I godt kan lide den her serie, fordi så lover jeg, at jeg laver mere af det i fremtiden. Husk selvfølgelig også at subscribe til kanalen, hvis I er ny, og ellers så ses vi altså bare i næste video.